Nej, det er bare 2 år. Det er min skosyre. Den er nogle år gammel efterhånden. Den har været brugt rigtig meget. Masser af ture, men også i hverdagen. Når jeg cykler rundt omkring, så er det den, jeg har på. Det er ved at blive koldt. Den nye version er kommet, som er foret. Den passer til det næste halvår. Så derfor så er den her på tilbud. Lige nu sparer du faktisk 600 kroner på den. Det er fra 1800 til 1200 kroner. Det var en god pris, ikke? Find den i vores webshop. Bestil den der, så leverer vi på en dag. God tur.